sin hænder. Vil du også prøve det? Ja, det tror jeg faktisk godt, jeg vil. Så man kan faktisk bare lige tage et sugerør, som vi kender derhjemme, og så kan man bare lige blæse det. Blæse en ordentlig bobbel på sin hånd. Så kan man lave vildere tricks. Og så kan man vende den om. Men i hvert fald er nok sæbeomgang, så kan vi nemlig prøve at se, om man kan lave en... Kan I se det? En boble på boblen. Og så kan man faktisk blive ved og blive ved og blive ved, indtil man har sådan en lang kåle om her. Og det kan man sådan danse med, hvis man nu har lyst til det. Og så kan man altså lave sit helt eget kæledyr i sæbebobler. Det er det, jeg sagtens kan lave det her. Ava, hun er ved at lave det, der hedder karusellen. Det er et andet rigtig sejt sæbebobletricks. Så putter man to sæbebobler sammen og putter en masse sæbebobler her på kanten. Og når det så lykkes, så kan man puste på den, så kan man dreje rundt og sige, det er altså rigtig flot. Vi prøver det. Sæbebobler, sæbebobler.
det var lige alle sammen den samme vej, men det allerbedst kan lide at løbe gennem min krop. Og I kan høre mikrofonen summer en lille smule, fordi der løber rigtig mange her, der løber gennem min krop. Det er altså ikke farligt. Men så kan man se to hænder på. Så kan man se, det er sådan lidt ubeslutsomt, hvis det nu går den ene vej, den anden vej. Og Rasmus, prøv at putte hele din hånd på. Øj, Rasmus, så sejrer jeg. Ja. Det kan man bare sige, der er bedst. Ja, det er en menneskemåler, der måler, hvor godt en menneske er. Og der kan man sige, der er nok, der er ret god. Det kan man faktisk godt. Der, det ved jeg faktisk ikke. Man kan blandt andet få dem i 10 nogle gange. Ja. Men nok om det. Er der nogen af jer, der har set Star Wars? Ja! Det er ret billigt også. Hvad er det fedeste ved Star Wars? Når det slutter, siger alle fire. Der står ikke deroppe, der har jeg en dig for. Det er en lyssvær. Og ved I, hvad jeg har her? Det er lysstofsrørsvær. Yes. Er det ikke sejt? Nej. Er det ikke ligesom i Star Wars? Der er ikke lys i. Nej. Hvordan får man lys i sådan et lysstofrør? Man skal købe en stikkontakt. Ah, prøv lige at se. Faktisk også. Jeg stiller den her ovenpå. Har I nogensinde set, at man kan skrue op og ned på sådan en lysstofrør? Jeg lige prøve at komme op bag med det, så I alle sammen kan se det. Den behøver faktisk ikke engang røre. Elektronerne, der går i den her, de kan hoppe igennem luften. Prøv at se her. Så kan man skrue op og ned på lysstofrøret. Har I nogensinde set, det er sådan en lysstofrør, der var halvt tæt? Ja. Ja, nej. Så kan man sådan her slukke på lysværet, og så kan man lige, hvis man lige lægger lyd på det. Så er man til lysvær. Det er bare ikke så smart det her lysstofrør, fordi hvis man skal bruge det som lysvær, så skal man for det første holde ud i spidsen af det, og for det andet, så må man ikke gå så langt væk fra det. Så det bliver nogle meget kedelige lysværskampe, hvis man skal rundt meget stille sådan her. Så det er måske ikke det sejeste lysvær alligevel. Og det er rigtig fedt, Rasmus, det er også, at hvis man bare kører det, så behøver overhovedet ikke at røre, så man kan faktisk bare køre den hen over her, og så bliver det lys. Så det er nærmest usynligt for. Og det er simpelthen fordi de der elektroner, som egentlig tvinger hoppet, snakkede om lige før. Jeg er stadig sejlen. Som hun snakkede om lige før. De kan altså hoppe igennem luften. Prøv begge to på samme tid i. Og så hopper de igennem luften, og får det her til lys. Helt vildt sejlen, så. Skal vi tage lys igen? Ja, det synes jeg. Det vi har her, der skal jeg lige have et par sikkerhedsbriller på, fordi det er meget koldt. Hvor koldt er det, der er, Katrine? -196 grader. Årh, det er koldt! Det er mega koldt. Hernede, det er nærmest en termokande. Når man hælder det ud her, så ligner det bare vand. Men i virkeligheden, så er det det her flydende nitrogen. Der er mega koldt. Åh, vil du lege med? Vi kan faktisk starte med at vise et lille fint trick. Er der nogen af jer, der er gammel nok, ligesom mig, til at huske den her? Nej. Ja. Det er faktisk en el, ikke en elkoger, der er det lige nok. Det er en kede, som man kan koge vand i. Så stiller man den på komfuret, og når vandet koger, så siger det sådan en lyd. Det hører det, så ved man, at vandet koger. Men Anne-Katrine, sagde du ikke lige, at det var minus 196 grader koldt? Jo. Hvordan kan det så koge? Det er jo fordi, at det er noget, der er lidt sejt i kæmpen i vand. Fordi det der, det kan koge, selvom det er minus 196 grader. Det er ret vildt. Lige der, det går fra at være flyde til at være luft. Skal vi prøve at se, hvordan det ser ud, når man hælder ud på... Ja. Kan du hælde ud med den der? Ej, skal vi tage endnu mere med den anden? I kan se, der er sådan nogle bitte små perler, der løber rundt på gulvet. Det ser helt flot ud. Vi tager lidt mere. Og vi bare kan se, at I ved, når vand koger, så bobler det sådan helt vildt. Og I kan se, at det bobler også op af det her. Så nogle bitte små dropper, der hopper op af. Og prøv at se, hvor sejt det ser ud, når man kaster det. Så skal man lige lade være med at røre gulvet. Alle fingre op på gulvet. Ej, hvor er det fint. Kan I se, det kan være, at vi skal smide noget derovre også. Det synes jeg, vi gør. Anne-Katrine, hvorfor står du med sådan en ballon i hånden? Hvorfor står jeg med en ballon i hånden? Det er fordi, jeg tænkte, at jeg skulle vise jer noget rigtig sejt, jeg kan gøre med det her flydende nitrogen. Fordi jeg har sådan en ballon,
som jeg har fået min fantastiske hjælper Christian til at bryde op for. Giv din hånd til ham. Ja. Men prøv at se, hvad der sker, når jeg putter den her ballon ned i det her. Rasmus, hvad du kalde det her, jeg laver nu? Hvad jeg vil kalde det? Ja. Jeg vil kalde det virkelig dumt, fordi Christian har lige brugt tid på at puste den der op, og nu gør du den lille igen. Men det er jo faktisk mega smart, ikke? Fordi du sagde lige før, at du ikke kunne lide at puste ballonet op. Ja. Men her, så kan man gemme ballonet, så kan man hive dem op senere. Men kan de godt blive store igen? Det kan de nemlig. Prøv at se, nu er der plads til flere ballonger nede i den her. Nej. Så kan man sætte den her på. Så kan man lige så ud og rejse med sin ballon. Vi går sådan en tur. Og når du så skal bruge ballonet, så hvis du henter tanken, der ligger derovre i sædet, en, to, tre. Så er der lige ballonger, man skal bruge dem. Bare se her. De ser den helt plastikpose ud, tipspose ud. Så kommer de ud. De er bitte små, fordi de er blevet så kolde. Og når de kommer ud i den varme luft, så bliver de større igen. Og så bliver de helt lige så store som før. Mega smart, du lige kan gøre det. Nå, skal vi gøre noget i den her fodbold? Skal vi gøre tre gange så stor? Det var altså næsten, at jeg gør det mere end tre gange så stort. Fordi I kunne se, at det kogt nærmest det her, ikke? Så nu jeg sætter det her ned i. Har I nogen prøvet at koge en flødebold før? Er der ikke? Det, der, det kan man faktisk godt, hvis man lige har sådan en lille tank flydende kvælser. Så kan man høre sådan, at det ikke bobler så meget mere. Så har man kogt sin flødebold. Kogt flødebold. Det er dejligt. Den koger stadig, kan I høre det? Skal vi prøve at se, om den er kogt nu? Ja. I mellemtiden, ikke? Så bliver jeg lige herhen, og så putter jeg den her ned i. Så har jeg simpelthen en flødebold her, og nu kan I se, flødebolden skal være rent stor, ikke også? Nu er den nogenlunde, hvad er den, 5x5 cm? Og så hvis man stiller den der, og så helt stille og roligt, popper oven på den. Så bliver den meget større. Så har jeg lige fået en blødbold, der var min trænere om størrelse. Det er smart, ikke? Fysik er rigtig sjovt. Og så kan jeg gå rundt med flødebold under skoen resten af dagen. I mellemtiden, så har jeg rådset en rus ned. Den ryger helt vildt i den her skrop. Det ser sejt ud. Men det er rigtig sejt, det er, når man lige tager sin vinger op. Så kan man stille den her i 1000 stykker. Hvis jeg nu tager noget af det her. Hæld den ned af armen. Og så, hælder den ned af armen? Ja! Skal jeg gøre det? Ja! Okay, Rasmus, er du tøsset nu? Er du lidt tøsset? Nej. Hvis nu vi tæller ned samlet set, så siger vi 3, 2, 1 nu, og så må vi tælle sammen. Okay, 3, 2, 1, nu! Ej, jeg gør det! Jeg gør det! Jeg gør det på venstre arm, fordi jeg er højrehåndet, så tager det heller ikke på venstre arm, tror jeg. Okay, vi går. 3, 2, 1, nu! Skal vi gøre det med rust nu? Den er helt frosset til is! Prøv lige at mærke, at den er helt kold! Ej, den er virkelig godt! Skal jeg prøve at tage ned i bordet? Kan du klar? Okay, vi tager ned. 3, 2, 1. Nej, shit, der skete ikke noget. Det der skete, ikke også, det er, der er så stor temperaturforskel på min arm, som er lige omkring de 35 grader varme. Og så det her, som var næsten minus 200 grader. Så der sker nogenlunde det samme, når man smider det ud på gulvet. Det danner bare sådan nogle små, fine perler, der bare løber ned af min arm. Og så løber lige af. Så de rør, det er rigtig kolde rør, aldrig nogensinde rækker sig sammen. Hvis jeg havde stukket min hånd ned i, så havde jeg ødelagt min hånd. Så det gør jeg ikke. Til gengæld, Rasmus, så tænker jeg, vi roder rigtig meget, ikke? Ja, synes du? Jeg tænker, at det her opvask, jeg synes altid, det er lavet sådan lidt kedeligt. Ja, men hvis vi prøver lige at se, hvor mange publikum vi har nu, og vi kan få dem alle sammen til at hjælpe os, skal vi ikke gøre det? Ja! Så er det hurtigt overstået. Så jeg tænker, vi laver det vildt nu. Jeg laver noget opvaskevand. Jeg har lidt oldtiden hernede i, og så hælder jeg lidt opvask. Men så vand hernede.
Og måden, jeg tænker, vi får alle til at hjælpe med, det er, at de bare tæller ned 3, 2, 1 nu. Og så på nu, så tager han lidt af det her helt vildt kolde nitrogen og hælder op i det kogende vand. Så har man ikke lyst til at smage sushi mere. Nej. Og prøve at se dyr og alverdens ting. Ja. Hvis det bliver den der klomme. Nej, hvor er det ulækkert. Thank you.